Sikke en fantastisk Robert-aften, Billedbladet har været med til. Og noget af det allerbedste her i aften i Tivoli Hotel og Kongresscenter, det har været at opleve to af aftens store profiler, Trine Dyrholm og Bodil Jørgensen, som faktisk vandt samme pris. Prøv lige at forklare, hvad skete der egentlig der? Ja, hvad skete der der? Vi fik jo prisen sammen, hvilket vi er faktisk utrolig beæret over. Ja, det er meget fint og fornemt og dobbelt glæde. Ja. Altså, fordi det er jo nogen, der stemmer, og så er der jo bare lige mange, der stemmer. Og ja, det er jo fantastisk. Og det var altså for filmen Hvidstengruppen, at Bodil Jørgensen vandt for bedste hovedrolle, og Trine Dyrholm i Den Skaldede Frisør. Og prøv lige at beskrive Bodils præstation i Hvidstengruppen sådan kort. Jamen, ved du hvad, Bodil, hun er min yndlingsskuespillerinde. Og det er hun, fordi hun er så original i alt, hvad hun gør. Hun har en sårbarhed, der er helt unik, og en styrke midt i det der sådan helt fragile. Så hun er fantastisk. Og så er det dig, Bodil. Ja. Jamen, Trine er fantastisk, fordi hun er så ærlig og så rå og så sej og så også let til tårer. Og altså, det er jo det, vi er lavet af, vi mennesker, og det er jo særligt at have adgang til den slags, og det har Trine i alt det, hun laver. Billedbladet, Danmarks royale ugeblad.